Så siger jeg velkommen til udstillingen her på Galopperiet. Og det er malerværkstedet, og det er Finn Thorstein. Og hans kollegaer. Ja, og kollegaer. Ja. Som snart er 80 år ung. Ja, det kan man sige. Har været i malerværkstedet siden 1984. Ja, det passer. Simpelthen. Ja, det er en pæn tid. Og det er jo dine malerier, Finn, vi primært har fokus på i dag. Og skal vi se på et af dem? Der er for eksempel det her. Ja. Jeg har været meget optaget af det der antikriget. Derfor det der billede der, det er jo helt aktuelt. Fuldstændig. Se russerne, der kommer ind deroppe og smider bomberne. Ja. Og så sådan en rød forgrund her, ikke? Jo, det er væggen. Ah, okay. Det er super. Jeg synes, det er rigtig fedt. Og så er der lidt glasgård her og sådan noget på gulvet, ikke? Ja. Ja. Og så vinduet er smadret her. Og så kommer folk, der slås her, ikke? Så det er ligesom... Ja, det er alt sammen noget med stavsmål. Det er Er der nogen specielle kunstner, du er inspireret af, eller...? Nej, faktisk ikke. Okay. Nej, jeg kan lide en masse kunstner, men altså... Jeg har jo min egen stil, ikke? Så, jo. Og man er altid mest glad for sit eget. Selvfølgelig. Ja. Sådan er det. Men altså, jeg tror ikke, jeg ligner ret mange malere. Nej. Jeg har set nogle flere, du har lavet der, så... Ja, det er de sidste 5 år. Af små billeder, ikke? Ah, okay. Selvfølgelig har der også lavet nogle store, men de er bare ikke kommet med. Så. Og det er dine alle sammen der? Ja, da. Er der nogen speciel symbolik i... Nej. Det er jo sådan mennesker, kan jeg se, ja? Figurer. Ja. Det øverste her, det er sådan meget abstrakt, ikke? Jo. Det næste hernede, det er... Der er meget figur i, ikke? Jo, det er det. Ja. Og så er der en ekstra hernede, som... Ah ja, okay. Sådan lidt spredt. Ja. Jeg ser også meget, ikke hieroglyfer, men sådan nogle urbilleder på en eller anden måde. Eller sådan, du ved, folk der har malet sådan nogle i stenalderen og alt muligt, altså sådan nogle figurer. Nå, på den måde, ja. Ja, sådan nogle, hvad hedder sådan, ikke hieroglyfer, men figurting. Ja, det kommer altså lidt derfra, ikke? Ja. Jo. Så. Og hvad har den? Og det der, det er jo specielt interessant, det der, synes jeg, ikke? Fordi både farven i det, og så er det er nogle hænder, der kommer op. Ja. Eller træer, ikke? Og der kommer også en hånd op. Der kommer hånden op. Ja. Har du gjort nogen tanker om det der maleri i sådan... Det der har jeg en model til. Ah ja, okay. Den har jeg derhjemme, ikke? Den bund der. Det er fra en mannequin-dukke. Okay. Ja. Ej, jeg synes, det er rigtig godt, det der. Nå, det der, okay, det træder så helt ud, det her, ikke? Jo. Og hvad er symbolikken i dag? Ja, det er jo bare det, lidt corona. Og så er der sådan en varm kælling, der tager imod os på den anden side. Okay, ja, klart. En varm stjernekælling, yes. Og så er der sådan nogle, så maler du også huse, kan jeg se. Høje huse. Ja. Hvor mange år har du malet, Finn? Ja, altså siden 84, ikke? Okay. Men så havde jeg udstillinger nede på Mallorca. Jeg kom ned fra Mallorca der i 77. Ah ja. Dengang lavede jeg collager. Okay. Men der havde jeg en del udstillinger i Spanien, ikke? Jo. Ja. Der er noget med, at du udlærte reklametegner i tidernes morgen? Nej. Mere reklamekonsulent. Okay. Ja. Men det har jo lidt med det at gøre. Ja, men altså det er jo... Og så har vi så djævlen der, og en engel. Jamen, de har det godt sammen. Ja, okay. Lige om lidt. Det er meget sjovt at se, at de ligesom er på talefod, ikke? Jo. De er ligesom vokset sammen. Ja, de er vokset sammen. De er spillet sammen. Og så har du det tohovede menneske der, eller... Monster. Ja. Du er meget glad for sådan en kraftig farve, kan jeg se, ikke? Jo.
Nå, så vi så går videre her i udstillingen her på Galopperiet med malerværkstedet, og så det næste levende billede, vi har, det er Trine Sørensen. Og Trine, det er jo dine malerier, vi står foran her. Jeg har to billeder med her på den her værkstedsudstilling, og de har en kraftig historie, som udmønter sig for omkring 2 år siden, hvor vi havde lidt af en krig på min arbejdsplads. Ja. Og nu er det så heldigt, så jeg har værksted lige over for min arbejdsplads. Okay. Og den første 14 dage brugte jeg på at være sindssyg oven i hovedet over afmagt. Ja, det er det. Ja, jo. Og jeg kunne ikke gå derover og op. Og så i stedet for, så lige pludselig så tog fanden med mig, og så fik jeg lavet de her 3 billeder, der findes ikke mere, der ikke er her. Så er det. Det hedder det her billede, det første. Kan vi gå til det? Okay, ja, det kan vi sagtens. Det hedder Kongekurs. Nej, det synes jeg er skide godt. Jeg synes virkelig, det er godt. Og Kongekurs. Kongekurs. Og det er alle spøgelserne, der var der, ikke? Ah, okay. Ja, ja, klart. Ølspøgelserne. Ja, ja, klart. Alkohol. Og der er det der den lille klovn, ikke? Ja, ja. Og formanden, ikke? Jo, jo. Formand som en... Der var på en Marokko-pude for ligesom at nå i øjenhøjde med kassererne. Ja, ja. Og det kasserer, altså, vi ser her, der sidder i... Det er kasserer. Okay. Konkurs. Og her er alle dem, der ikke kunne gøre for det. Ja, altså alle var fanget i det her, ikke? Ja, ja. Og man kan sige, vi er vel alle sammen kommet mere eller mindre over det, ikke? Jo, jo. Men det er ligesom, hvis der først sker en konflikt herude i Christiania, så... sparker den sgu, fordi vi kender hinanden gennem hele livet. Ja, det er det. Det er det. Jo, og vi skal være her mange år. Ja, det er det. Og hvis det er ude i samfundet, så er det sådan noget bag om ryggen, hvor man stikker med knive. Herude, der er det sådan up front, ikke? Det er altså, up front, og det endte jo med en kæmpe generalforsamling i rejsestallen. Okay, og nye bestyrelse, nye begyndelse, og, klar. Og køre butikken op igen. Men så maler du simpelthen frustrationen ud? Ja, det gjorde jeg. Altså, jeg ser jo lidt som en, der trækker læsset, ikke? Der var en, der trækket læsset. Han trækket læsset, ikke? Og de kører med alle blomsterkasserne fra butikken, og med alle de her køleskabe. Der er chefen igen. Ja, ja, okay. Du kan bare kende ham, ikke? Alkoholspøgelserne er der, ja, ja. Spøgelserne og køleskabene. Ja. Og de er ikke over afgrunden. De er sgu lige før, de lige er på. Gud, var det godt. Ja. Og han har det jo hårdt og svider. Han svider træn. Ja, ja, der er træn der. Ja. Jeg kan også lide dine billeder, der er meget farver i, ikke? Jo. Altså, du får simpelthen farverne banket ud. Det synes jeg er rigtig flot. Hvor mange år har du malet, eller? Jeg har malet sådan seriøst i 20 år. Okay. Er du inspireret af nogle specielle kunstnere, eller? Jeg er inspireret meget, har jeg lavet mig fortælle, af ekspressionisterne. Okay, ja, det tænker jeg også. Jeg maler jo på en måde lidt gammeldags, ikke? Altså, der er ikke så meget. Jeg skal have en historie og ja, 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 selvfølgelig. Så forvrænger det lidt, ikke? Og så bliver det til. Og så har jeg humor og en historie. Ja, ja, det er det. Jeg er meget afhængig af historien. Ja, ja, det er det. Ja, det er faktisk godt. Det kan jeg faktisk godt se, når jeg sådan kigger. Og så har jeg gået i skole på billedskolen på Jagtvej, og jeg havde en super god lærer der omkring 2000, ikke? Ja, ja. Som satte gang med mig. Ja, ja. Og så kom jeg heldigvis ned til Find og værkstedet. Okay, ja. Og jeg har jo været med i det her. Altså, vi har haft en gruppe, der hedder Christianian Art, hvor vi har været en gruppe med en kurator, der ligesom har fået os både til Senegal og Budapest og Vilnius, og altså virkelig været god. Ja, ja, klart. Så vi har haft den her gulerod klart. At male op til. Nogle gange er det jo også lidt ensomt at stå og male, og det er der, jeg siger, at jeg skal sgu have en historie. Ja, og et eller andet arbejde ud fra. Og... Så det er ikke bare, du smører ikke bare nogle klatter på og siger, det er og et eller andet. Ser, hvad der sker. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det kan jeg også, men det kan jeg faktisk kan ikke godt se, at det er virkelig gennemtænkt. Ligesom altså være Lonnie eller en eller anden, du ved, og hans grand danoir morgenbordet. Eller det er meget lille billede nogle gange, der skal til. Ja, det er det. Inde i mit hoved, og så vokser det.
de kører sgu i alle blomsterkasser på vej væk, ikke? Eller, jo, jo. Hvad ved jeg? Og så, ja. Og der er ikke der ligger ned der, rigtig? Ja. Hende smadrer der fuldstændig. Ja, og hende der, det er jo hende, der ligger der og skødet, ikke? Jo, jo. Og hende der, den gule, det er hun lavede kage. Og så er der spøgelser på min arbejdsplads. Helt fra krigens, altså helt fra militærsiden. Ja, ja. Er der i mange bygningerne, ikke? Ja, det har jeg også hørt en gang. Og det er nede der, hvor jeg arbejder, der har det været sådan et forsøgsstation, hvor unge ugifte kvinder blev ansat. Oh, okay. Ugifte, altså der ikke havde børn. Ja, ja, ja. Hvis der skulle ske noget med eksplosioner. Ja, ja. Så. Jeg vil altså også sige, at jeg elsker blomster. Okay. Og jeg har rigtig mange. Jeg tror, jeg har 300-400 blomster og akvareller. Og jeg har malet kæmpe billeder med blomster. Ja. Og det kan jeg altså godt. Det kan jeg godt gøre uden historie. Ja, ja. Så skal jeg bare have en buket. Så du er simpelthen Christianias svar på Anna Anker med, kan man sige, lettik, eller? Jo, jo, jo. Jo, jo, klart. Akvarel kan jeg faktisk godt lide at have motivet foran mig. Jeg elsker at køre med hele molevitten og madpakken, og så køre ud og male akvarel i naturen. Okay. Ja, ja. Det kan jeg bare rigtig godt lide. Ja. Det giver også et rigtig godt udtryk, ikke? Ja. Det er nemt at have med. Du skal ikke stå med et stafeli, der blæser væk. Og, nej, og man er der. Nej, og man har været der. Man har haft en god tur, ikke? Jo, jo, det er det bare fint. Det var godt. Så siger vi på det. Vi siger tak til Trine Sørensen. Tak, tusind. Så, det var så lidt. Tak. Så har vi så det næste levende billede her på galleriet, og det er kunstneren Steven Højer. Hej. Som vi står med her. Hej Steven, og vi kigger på dine malerier, og det er jo blandt andet de her to i hjørnet. Og der falder det her jo ud som et farverigt billede, ikke? Synes jeg, med nogle flotte farver, der måske er dæmpet, men de træder sådan frem på en eller anden måde, ikke? Er der nogen symbolik, du har lagt i det? Altså, i den maleri, der har jeg arbejdet faktisk med det eget dyr, ne? Den menneskedyr, man har inde i sig, og så omkring de to figurer, de som krydser hinanden, er der også en mørke skov, og faktisk også en cirkel, der holder det sammen. Ne? Man kunne også måske interpretere det en lille smule yin-yang i den. Eller, ja, det målsatte, vi i hverdagen bevæger vi os som mennesker. Altså. Ja, ja. Forskellige udfordringer og følelser vi får. Det er mig, hvor jeg gerne finder mig i den, at arbejde med mennesker. Altså. Ja, ja. Det er det. Super godt. Så noget andet, det er jo mere over i noget sort-hvid her, ikke? Men det er måske ikke færdigt, men der arbejdes der, også, kan man også i det figurative. Ja. Og der, det er nogle figurer, altså der er den store bevægelse, kan man sige, den store figur vælter ind, hvor de figurer måske kæmper, falder ned fra himlen. En lille figur holder sig fast der i armen. Er det ligesom en, der løber eller falder eller et eller andet, ikke? Og vi er også meget påvirket fra vores omverden, medierne. Ja. Eller, og nu har vi også meget kriger i verden. Og, præcis. Som dårligt påvirker os. Ja, det er det. Og så er kunsten også en mål at komme af med det. Ja, helt sikkert. Og få frustration ud over det, ikke? Og jeg synes, det er altså rigtig flot med de der farver der giver sig. Der kan godt lide, det er sådan dæmpet, ikke? Og så er den der citrongul der, den træder utrolig godt frem bag ved den der karmosinrøde kjole, hun har på, ikke? Det synes jeg er virkelig godt billede. Meget, meget mystisk også på den måde. Det gule og det violet, det harmonerer sammen. Og... Ja, ja. Super godt. Ja,
kan også se, at hun ser sådan kede ud af det på en eller anden måde, ikke? Eller der er sådan en, hun har sådan lidt sørgmodigt udtryk på en eller anden måde, ikke? Ja. Og så sidder hun, jeg troede først, det var sådan en hund, hun sad med. Og så kan også se, at det er et eller andet indre dyr på en eller anden måde. Sådan en dinosaurus, ja, med sådan en dinosaurus, eller... Ja. Super godt. Det kan også være alt muligt andet end alt. Kan, ja, ja. Altså, for eksempel her, det kan også være nogle lår eller ben fra en anden figur, ne? Ja, jeg så også nærmest en figur her, ikke? Ja. Men det er nærmest et ansigt, der er her. Det kan også være, en ben, en røv eller ne, alt muligt. Altså. Ja, ja. Det er det også. Jeg er okay. Også faktisk meget glad for det her. Ah, ja. Så... Ej, det er også super fedt, ikke? Det er jo straks lidt mere positivt, ser jeg, ikke? Men der er også faktisk, der kan man se fra den første blik to mennesker, der holder. Ja, ja. Der holder sig, der i det blå, ne? Ja, ja. Det kan være himmel, is, lidt stormvejr. Ja, ja. Vælger, og så de giver sig varme, ja? Så ja, klart. I den kolde... Men det er jo ligesom om, at hende har, eller ham har en maske på. Ham eller hende har, er det tilsigtet, eller... Det er jo sådan, hvad jeg lige ser umiddelbart, ikke? Altså, de ansigter, de er jo også... Altså, sproget er jo meget enkelt, altså. De er så maskeagtige, ne? Ja, ja. Så... Super godt. Så er det der billede, Steven. Altså det der billede, det viser faktisk sådan en lille kærlighedshistorie. Ah ja, ja klar. Ligger der så i baggrunden. Ja. Så for et år siden, ne? Ja. Så. Men det har jeg lagt ind i det her. Okay, en personlig historie. Det er en personlig oplevelse, ja. Okay, ja. Og som også, det gør faktisk med alle, det måske gør også de fleste kunstnere. Man arbejder følelsesmæssigt med nogle, og det skal bare komme af. Ja, så og så udtrykker man sig med det. Men der kan man også se de faktisk farverne, de der meget stærke ekspressionistiske farver, jeg har været. Ja, det kan jeg se. Ja, blå, rød, gul og... Og den der sådan citrongule derude siden, det er også skide godt, ikke? Og så også med de der sådan røde noget stof eller ja, et eller andet. Ja, det er eller, hvad det er? Som sådan, stof der, ligesom sådan eller? Billeder, den er sådan hjerteform, ne? Ja, ja, nå ja, okay. Faktisk. Og der er også flammer, ne? Kender jeg også, ja. Ja, ja, ja. Ild. Fire. Ja, fire. Og så er det super godt, mand. Og så er sådan meget ekspressionistisk med figuren der, ikke? I sådan, når man ser hans ryg, ved man, den der sådan, måde, det er sådan at male på, det er sådan om ekspressionisme på en eller anden måde, eller? Synes jeg lidt, ikke? Ja, det er det også. Ja. Jamen, jeg foretrækker om mere ekspressionistisk. Altså, når jeg har en, altså, det er ikke altid, jeg har en, en billede i hovedet. Nej. Mest er det en følelse, eller nogle gange, selvfølgelig, der læser jeg nogen, eller... Ja. Og så får en idé, og så går jeg ned på værkstedet og starter. Okay. Og så går det faktisk, så går det stærkt. Okay, så kører det så bare. Så ligger det, de skal være hurtigt på plads. Ja, ja. Det gælder ikke at arbejde med halvt over på en maleri. Ah, okay, nej, det er hurtigt, okay. Det er også sådan en energi, ja, der opstår. Jeg arbejder med energien, det er også, har jeg gjort en del. Jeg afsluttede det efter cirka 2 dage. Okay, det var hurtigt, okay, det var sgu. Men det er sjovt, når du siger, at jeg lagde ikke mærke til det der lysrøde, der er ved hjerteregionen. Det er også den der sådan kærlighedsenergi, ja. Lidt, ikke? Det lagde jeg faktisk ikke mærke til først. Ej, det er super flot, og jeg kan se også godt lide det der hoved, der sådan ligger på skrue, ikke? Det giver sådan henvisninger til klassisk kunst på en måde også, ikke? Når man ser sådan klassisk græsk kunst, noget
mal, når man selv kan arbejde, i hvert fald med komposition eller... Ja, ja. Ja. Also for example Figuren ist also die to hole, die har jeg da har jeg arbeitet länger på. For det så lidt ordentlig på plads. Ja, helt sikkert. Klar. Ja. Super. Ja, jeg synes det er skide godt. Hej Claus. Hej, så har jeg så Mette Varner, ja, som også er kunstner nede i malerværkstedet. Ja. Og hun har jo lavet det her. Efter min mening, fantastisk maleri. Tak. Ja. Altså, jeg synes jo personen, der er virkelig smæk med de her farver. Ja. Både fordi grøn er min yndlingsfarve, men også fordi jeg synes, det er virkelig godt, ikke? Tak. Og kan du fortælle lidt om, hvad er dine tanker bag ved det her? Ja, altså det har været på en lang rejse, vil jeg sige. Ja. Jeg startede i vinterens mulm og mørke, hvor det egentlig er inspireret fra en historie, som er inspireret fra en kvinde i Iran i 50'erne, som gerne vil frigøre sig. Ja. Hun vil gerne forvandle sig til et træ, faktisk. Ja. Og det inspirerede mig, og så gik jeg i gang med at prøve at male, ligesom en metafor omkring en frigørelse, og det med at blive til et træ, med at suge kraften op, og i sidste ende sætte frø og gå i blomst og nye træer forneden og sådan noget. Men så har det så været på en lang rejse, så nogle gange har den været der, og det har virkelig været tydeligt, at der var en stamme, og der var... Men så bliver jeg smittet af, hvad der sker i rummet, hvad der sker ude for værkstedet. Ja, ja. Så efterhånden, så har jeg kommet fra, det gik fra en metafor, så det er nu blevet til en metafarse. Metafarse? Ja. Okay, ja, klart. Fordi den der farse, jeg vil sige, at den er blevet påvirket af, at jamen, der er gået nogle måneder, hvor jeg så går og arbejder på det, og jeg bliver påvirket af de stemninger, jeg er i, og hvad jeg bidrager til rummet, hvad rummet kommer med. Så den der smukke historie, den har været igennem en masse stormvær. Ja, og lige nu, der, jeg tror, jeg skal male lidt videre på det, når det kommer hjem igen. Ja. Er det simpelthen ikke færdigt nu, eller? Jeg kunne godt tænke mig at gøre lidt mere, men det kan blive ved. Jeg kan arbejde på det frem og tilbage, så det er også bare om at slippe det måske. Ja, klart. Men jeg kan godt se det der træ her, der er sådan en jordbund, ikke? Op, ja. Og så det organiske, ikke? Ja. Og så kommer blomsten her. Ja. Så der har været mange ting i det. Lidt træånder, og der har været mange fugle, de så malet væk igen. Okay. Det har jeg arbejdet på mange måder. Ja. Og så er det endelig sådan noget non-figurativt farve. Det, ja. Eksplosion. Ja, sådan noget. Okay, klart. Og det er jo det, træer primært gør. Præcis. Kræfter og eksploderer. Ja, ja. Så, men den er sådan, jeg ved ikke helt, hvor den er. Hvor mange år har du malet? Jeg startede malerværksted for 28 år siden. Nå, okay. Og var der en del år, og så har jeg været tilbage igen i snart 7 år. Okay. Og det er jo også dig, kan jeg se. Ja, det er lavet på samme palet. Det kunne palet. Jeg se med... Så, okay, ja. Det kan man se farverne, så, ja, helt sikkert. Men det der er nu en helt anden historie. Okay, ja, det er noget andet på en eller anden måde. Der er vi jo mere også noget hudfarve, ferskenfarve. Ja, men faktisk så fik jeg lyst til at male de tre billeder her i takt med foråret, det ligesom kom. Så derfor kom der meget af den lysegrønne ind, og jeg havde sådan lyst til noget farve og noget blomst og noget frisk storm på vinteren. Ja, ja. Og så blev den ramt lidt der. Ja, det er jo så er vi over noget helt andet. Ja, men det er stadigvæk, det var foråret, der lige blev røvpulet af en gang krig og nogle voldsomme bevægelser, der var. Så det var lidt forårsknoppen, der startede der, så når jeg gik i gang med nødlærer. Så kom der en krig, og så det der blev faktisk en helt egen, at det var foråret, der lige gik en anden retning. Ja. Men det der, det er noget mere brutalt, hvor det andet mere blomster lidt. Ja. Det er jo helt, altså de her to, synes jeg, skiller sig meget ud fra de andre på en eller anden måde. Det gør det også.
Og det der, I ser, det er jo helt... Ja. Men det er noget, jeg vil øve mig lidt i, faktisk, at være lidt hurtigere, fordi mit hurtige oplæg, det har tit meget energi, hvor jeg så bruger lang tid på at gå og lukke det ind. Ja, det kan jeg godt se. Det der, det har virkelig taget tid, ikke? Ja. Så det der er nok bare nærmere forårsstilen, og det er lidt lysere og lettere, der kommer ind, ikke? Jo, jo. Og det er også utroligt flot, det der, ikke? Så jeg spiller en psykedelisk sommer, for det kunne være andet. Ja, men det var sådan, det er. Så kom frosten lige pludselig, så det er det der med... Kropværet, dansk. Ja. Dansk regnværst forårsdag, ikke? Ja, det er det. Man skal bare ikke læne sig for godt tilbage og slappe af. Altså, der kommer måske lige en sky eller et spark ind, ikke? Så. Helt sikkert. Ja. Fantastisk. Ja. Så vil jeg sige tak til Mette Varner. Ja, velbekomme. Fra Maleværkstedet. Ja. Super. Ja, så er vi så gået videre her på udstillingen på Galopperiet. Utrolig spændende kunstudstilling med kunstnere fra Maleværkstedet. Og den sidste, vi vil interviewe, det er Leila Sama, som er aktuel med nogle collage. Og Leila, hvor lang tid har du været med i Maleværkstedet? Siden 2012 officielt. Okay. Jeg begyndte at komme derned i 2011. Okay. Og der var der faktisk, der mødte jeg Finn Thorstein, som ham, der har udstilling i dag. Og så blev jeg hans hjælper. Okay. Og i 2012, så lavede vi en stor 70-års fødselsdagsudstilling heroppe på Galopperiet. Og det var helt fantastisk med vildt mange malerier og 7 forskellige afdelinger for hver dekade og 7 forskellige lagkager. Og ja, det var meget. Yeah. Og så efter der, så blev jeg tilbudt en plads, og det var fantastisk, fordi at, så var jeg jo blevet rigtig kunstner. Det så blev tilbudt en plads der i værkstedet, ikke? Jo. Ja. Og hvad er det, du har lavet? Du har lavet nogle collager specielt, ikke? Jo. Altså i dag er du så collager, du udstiller med, kan jeg se. Og hvad er der? Det er det, jeg laver. Okay. Og det, jeg synes jo, de er utrolig gode. Det er jo rigtig psykedeliske på en eller anden måde, ikke? Jo. Altså der er virkelig... Jeg er meget inspireret af det psykedeliske, eller... Ja. Det er ligesom det, der kommer frem, og... Ja, altså jeg startede meget sent med at lave noget. Jeg troede faktisk det meste af mit liv, indtil jeg var næsten 40, at jeg var kok. Okay. Og jeg lavede mad, og det var sådan, jeg var kreativ. Yeah. Og jeg troede slet ikke, at jeg kunne lave noget visuelt, altså med hænderne. Og så skulle jeg lave nogle collager til nogle menukort til en café, jeg så faktisk. Yeah. Og så væltede det bare ud af mig. Yeah. Og så var det bare psykedelisk, men på en anden måde end du ved, bare fraktaler og det sædvanlige, du ved. Ja. Ja, og så... Ja. Utrolig spændende. Man kan jo hele tiden finde nye ting i det, ikke? Jo. Hvad er... normalt så synes jeg, at du laver ting på skifferplader, men det her, det er jo noget... En trappe med nogle sting, du... Det er rigtigt, men det er fordi, at de ting, jeg laver med skifer, jeg har lige lavet en stor kollektion. Ja. Eller, hvad hedder det? Samling. Og jeg laver det på skifer, og så beklærer det med epoxy, ligesom det her, ikke? Ja, okay. Og det er sådan lidt specielt, det gør. Ah, ja, det kan altså, sådan rent kunstmæssigt, så synes jeg, at det er... Det er det der med kontrasten. Altså normalt collage, det er papir, det er skrøbeligt, og det forgår over alt muligt. Men så kommer det der epoxy på, og så vil det faktisk holde for evigt. Altså, det vil holde længere end du og jeg, og vores børn og børnebørn. Og, altså, det bliver ligesom indestructible, og det kan jeg virkelig godt lide, den der kontrast af det skrøbelige og det indestructible. Når hver gang er blevet sønderbumpet, så står dine malerier tilbage. Simpelthen. Som det eneste, så står Leila Sama. Ja, der er mig. Ja, det er det. Og jeg synes, det er utroligt spændende. Det er min egen. Det er meget personligt. Men så her i forbindelse med den usensurerede, fordi den altid har hængt derhjemme på den her. Den er godt fast.
Og så har jeg alle de her sten fra et andet projekt. Og så tænkte jeg, nå, det kunne være meget fedt, fordi der er så mange farver i collagen. Ja, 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 klar. Og så der var færdig, så tænkte jeg, gud, altså et eller andet sted, så symboliserer det eller udtrykker en eller anden form for overskud. Hold kæft, yeah. Hvor er der et overskud af sten i hvert fald, ikke? Ja, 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 okay, det der med, at normalt så de der sten, det er nogle, men kind of, men, ja, ja, ja. Men jeg har bare virkelig mange af de der sten. Så der er også healingseffekt. Har dig til det? Men den er fed på afstand, fordi den ligesom stråler. Altså stenene gør, at den stråler. Åh, ja, ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Og man siger jo, det med sten er healingseffekt, så er der jo fandme meget healingseffekt i det der, ikke? Ja. Hej. Hej, Camille. Det er jo et bombardement af healingseffekt. Ja. Det er godt kan lide, det er, fordi jeg er jo specielt til 60'er kunst, ikke? Det er jo min favorite. Ja. Og der synes jeg meget, at du har med en eller anden helgen, der spiller guitar og universet. Ja. Og ja, men det er fordi, at jeg er så heldig, at en del af mit materiale, det kommer fra Finns far, som var grafiker. Okay. Så da jeg starter noget i malerværkstedet, så får jeg mulighed for at kigge igennem en kæmpe stak af sådan nogle helt originale grafiser, og det er det første blade for grafisk designer. Det er tysk. Og deri er der virkelig meget materiale. Ja, ja, helt klart. Også fordi min dogme er ligesom, at jeg vil ikke bruge noget kommercielt. Så jeg vil ikke bruge alt for damerne og en eller anden Gucci-reklame. Eller det jeg vil have, at når du kigger på den, så er det en illusion. Den verden. Og den der verden, den der illusion, den skal ikke brydes af, at du lige pludselig genkender den der fotomodel. Nej, og den der reklame. Ja, ja, bare med et eller andet over hendes øje. Eller det var, ja, fordi det er jo altså virkelig en verden for sig selv, det her, ikke? Det er jo simpelthen en vision. Fantastisk. Så er vi så gået videre her til Leila Samas collager. Og der synes jeg, jeg synes jo, de er utrolig gode. Tak. Men det har jeg jo sagt flere gange, men det synes jeg virkelig. Og det er også en af mine yndlings, faktisk. Der er jo altså virkelig smæk på det her, ikke? Det er jo, hold da op, mand. Nej, det er altså godt. Tak. Jeg prøver. Altså, jeg ved ikke, når jeg begynder at lave en, så er det vigtigste, der måske er, at der må ikke være en tanke. Okay. Altså, der må ikke være en intention. Fordi hvis jeg tænker, jeg vil gerne lave en collage, der handler om en hest og en pige eller et eller andet, så sker der ikke noget. Okay. Altså, det må ikke ligesom forseres, eller det skal bare komme, og det kræver, at jeg sidder der med alt mit materiale, som jeg har klippet noget ud, eller sidder og kigger i kunstbøger eller kataloger. Eller ja, fordi tilbage til det der med materialet er, at det er vigtigt for mig også, at det er faktisk en høj kvalitetstryk. Jeg har en ven, der har arbejdet i galleri, som kurator eller ophænger. Ja, ja, klar. Og han har givet mig simpelthen så mange kunstbøger, som jeg må klippe i. Okay, fedt. Hvor fedt. Så billedmaterialet er rigtig højt, og det er rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Det der, det er virkelig godt, synes jeg. Jeg elsker den også. Det er virkelig noget dynamik og historie i, ikke? Ja, og virkelig, det er altid meget mystisk. Altså, jeg aner ikke, hvad der foregår i de her kollegier. Altså. Og nogle mennesker, der har... Det der. Og det er sådan en helt dobbelt ark, jeg fik. Altså, de der mystiske figurer derudaf. Jeg har ikke mere smag af det. Læksprutte hoveder eller sådan noget, ikke? Ja, så mystiske. Så. Også det er virkelig... Ja. Men også samtidig de der med stregerne og, du ved, the golden mean. Farver og... Men det er en serie, der er fire. Og, okay, der er fire. Nå, den her... Den er jo sådan mere japansk, siger jeg. Der er jo et eller andet japansk i den på en måde, ikke? Ja. Ja, det er det sjove ved dem, at de er... Nu er de her en serie, fordi jeg har lavet dem i det samme tidsrum, og de har fået de samme rammer og så videre, ikke? Jo. Men det, der er sjovt ved det, er, at jeg kan ikke gentage en collage. Nej. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Altså, så... Hey. Så. Fantastisk med den der kugle der, og så Og så ham der. Sibiriske shamaner. Ja,
der sådan, hjælp, skibbruden eller et eller andet. Ja, præcis. Og så er det den sidste serie. Okay, hold op. Og det er også, ej, hvor det godt. Der ser det jeg også noget. Det kan noget med farverne, ikke? Ja, ja. Det er noget med, at jeg ser de der farver, som resonerer med hinanden. Ja, ja. Jeg ser jo noget japansk i det, ikke? Ja. Mount Fuji. Mount Fuji. Og så er de tre hellige tre konger, der står. Det er fra... Hokusai, Hokusai. Ja. Ser jeg lidt, ikke? Ja. Også, jeg ser også noget shamanisme i dine billeder. De er meget, godt, ja. Jeg synes, jeg er rigtig meget shamanisme i dem. Jeg synes også, det giver dem en utrolig dybde, ikke? Tak. Ja. De sibirske shamaner. Ja, men det er noget, altså jeg har utrolig svært ved at putte mennesker i billederne. Ja. De hører slet ikke til, synes jeg. Altså jo, de der mystiske ting. Men er de mennesker, eller er de troldmænd, eller hvad er de? Altså, ja, det er også nogle mystikere eller et eller andet. Men jeg har virkelig svært ved, du ved, hvis jeg nu klippede et billede ud af dig, og så skulle jeg putte det ville ikke kunne lade sig gøre. Nej, altså, nej. Nå, de har også fugleansigter, de der, kan jeg se. Ja. Men jeg har lavet en hel serie på Skifa, hvor det er ligesom sådan en post-apokalyptisk verden, hvor der kun rester af menneskearkitektur og så dyr. Der er ikke nogen mennesker, men man kan fornemme, at der har engang været nogle mennesker. Ja. Men i de der verdener, der bliver skabt, der er der kun dyrene tilbage, og så resterne af... Det er meget sådan... jeg har tænkt meget over det, hvorfor jeg ikke... Jeg vil ikke have de der mennesker hen i mine verdener der. Og det er jo ligesom, at det sidste billede, vi ser her, der træder hesten træder frem med det samme, ikke? Ja, ja. Og det er jo også et stort shamanistisk symbol, hesten, ikke? Det er jo, det er det jo fra... Og så her, min lille gud, ja, der er fugle. Nej, hvor fedt. Og her. Gud, ja, der er sådan en... Nå, jeg er genial, men... Der er noget med proportionerne, der er rigtig godt i det her. Og måske kunne man tro, at den var ufærdig, men det føler faktisk ikke. Jeg føler, at den der kant... balancere den der ukant. Ja, helt sikkert. Ja, skide godt. Ja, det er rigtig flot, det der, du laver der. Og så har vi fængslet der, ikke? Ja. Der er sådan et eller andet. Ja. Gitter, der sidder der, ikke? Igen kontrasterne. Ja, ja, klart. Som jeg elsker at lege med. Ja, ja. Så. Og en utrolig lækker blå farve, der kommer her. Ja. Men det igen, det er noget 60'er. 60'er materiale. Og det sjove ved, okay, at jeg det her, er nogle gange, så kan jeg fortælle dig alle stederne, hvor jeg har fundet de forskellige stykker. Og det er på næsten alle collagener. De her, de kommer fra den der, som en eller anden gav mig engang, og så videre. Ja, ja. Ja, selvfølgelig. Men nu har jeg mødt en meget spændende kunstner, Vibeke Kassov, som laver stofcollager. Okay. Og hun har det samme. Okay. Hun kan næsten, du ved, fortælle, hvor lige præcis det der stykke stof. Ja, ja. Hvilken historie det har, ikke? Og lidt, det er lidt det samme. Ah, ja, men det er selvfølgelig... Det giver mest mening for mig, fordi jeg kender historierne bag alle stykkerne, eller processen, ikke? Så, ja. Jeg kan personligt utrolig godt lide det der, ikke? Fordi det der, shamanerne står på... Ja. Nu kalder jeg dem shamaner, det ser jeg, ikke? Ja. Eller helgener, eller mystikerne, de står simpelthen op på Mount Fuji, og der er nogen, der står på... En anden slags. Eller en anden slags Mount Fuji, og... Ja. Jamen, de er meget... Ja. Fantastisk. Tak. Og det var så Leila Sama, som også er med i malerværkstedet. Ja. Æresmedlem. Æresmedlem, ja. Æresmedlem, eller hvad man nu skal sige. Fordi at det er så stillestående. Ja. Så malerværkstedet er jo en ret gammel bygning, uden varme. Og man kan ikke sidde stille i længere tid, så jeg kan ikke arbejde der mere. Nej. Så jeg arbejder derhjemme, men jeg er med i ånden. Ja. Du er stadig tilknyttet? Jeg er stadig tilknyttet, sådan rent socialt på en eller anden måde. Ja, fordi klar. Jeg har stadig nøgle. Altså. Okay, ja. Så. Men tusind tak, Claus, fordi du interesserede dig for min... Ja, det er mig, der takker, så... Tak. Og det var så Claus Dreher Tuxen, Christiane TV, og det var udstilling på Galopperiet. Og den var så frem til maj, den her udstilling. Så kig op på Galopperiet og se kunstnere fra malerværkstedet. Finn Thorstein og venner. Ja, den opfordring har jeg her med at give videre.
Kunsten lever. Nå, men er han også? Ah, han har lavet... Open out. Skip to my home.